Mathias Bauer, en endnu en sejr over Rungsted i aften. Hvordan oplever du den her? Ja, det blev så en tæt kamp. Ja, jeg synes, vi kommer rigtig stærkt ud og får nok godt pres på dem og får nogle gode chancer derinde. Men de kommer også stærkt ud, specielt i anden periode og i tredje periode, synes jeg, de får lagt rigtig godt pres på os i starten af perioden. Og de spiller en god kamp, men jeg synes også, vi spiller en fornuftig kamp, og vi er heldige, at vi har den til sidst. Du er selv inde der nede mål, hvor du får lagt på tværs med en lang baghånd, som vi jo valgte at kalde. Du kan sige, at du prøvede det et par gange. Er det noget, I har indøvet, eller noget, I praktiserer? Nej, jeg ved ikke, om det er noget, vi har indøvet, men vi snakker om, at vi skal gå hårdt på mål og få kolen ind på mål. Og det lykkedes så der, og vi fik målet af det, så det var der. Og hvis vi skal prøve at finde en eller anden faktor, der var afgørende i 1-3-2, hvad kommer først? Nej, vi kommer foran 3-0, og så kommer de tilbage, der er vi ved at gå lidt i panik ud i boksen, og der er ved at blive lidt kæreste ud. Men jeg synes, vi får en time-out der, og får det hele på plads og falder ned. Og det er nok det, der gør, at vi vinder, at vi lige får ro på igen. Ja, hvad bliver der helt taget sagt til jer, hvis man har de her 30 sekunder, og hvor meget nok man er i at få ud af det, udover det måske lige smule lukker? Ej, ja, vi dør lige efter en icing, og det var dejligt, vi fik et luft der, men udover det, så får vi snakket om det, vi godt ved, at vi skal ind og spille simpelt og få kugle ud af zonen. Det vi vidste, men vi mistede lidt af og gjorde Rungsted til, at de fik nogle gode chancer. Vi kom tilbage til vores eget spil der, og det var det, der her på sidste. I har været plade og skade, og Claus og Bo har taget for noget. Det ser ud som om, I har genfundet noget med her. Hvor vigtigt er de her to sejre over ligaens sophold? Hvor meget kan I bruge det til, hvad I siger? Ja, det kan vi bruge til rigtig meget, synes jeg. Selvfølgelig, vi mangler spillere, men det skal vi ikke tænke så meget over. Vi har masser af andre spillere, der skal tage chancen, og vi har mange spillere, der spiller godt nu og spiller systemet. Og vi kan se, når vi spiller vores system, så fungerer det rigtig godt. Og selvtilliden, det betyder også en del? Ja, det betyder helt klart noget, for selvtilliden at få vundet nogle kampe. Og dig selv, du er kommet tilbage her. Hvordan er det at komme tilbage, og kan du selv lige blive udviklet? Hvad havde du regnet med, vil jeg sige? Ej, jeg ved ikke, hvad jeg havde regnet med. Hver 3 år siden, jeg var sidst. Jeg synes, god liga, mange gode spillere på alle holdene. Der er ingen lette kampe, så man skal være klar, hver gang man skal ind til kampen. Var det nemt valg at komme tilbage til? Ja, med den udvikling, der var i hele hockeyverdenen der, og så har jeg snakket en del med Stoslinski i Herning, og jeg havde hørt meget godt om det og godt om træneren, så ja, det var okay, nemt valg lige på det tidspunkt, og jeg er rigtig glad for det. Tusind tak, Spanien, som er på sejren. Ja, selv tak. Tak.